Hvis jeg gik i 9. og havde fået 7, var hun vejen til min fremtid. Hvis jeg var i Word Up, var hun musikken, der flød i vores ører. Og hvis jeg var i Novus, var hun outfittet, der gav mig inspiration. Og hvis jeg var 7 dage for sent, var hun Lene, der sagde: fjern al den mands fravær. Hun betyder alt for mig, lad det aldrig vende. Hun er mit et og alt, jeg vil ikke miste Viggo. Så hvad nu hvis skolen lukkede ned for godt? Og hvad nu hvis Helge sagde det var slut? Og Esben aldrig ville finansiere min fremtid? Hvad skulle jeg så gøre? Og hvad nu hvis alting blev for hårdt? Og hvad nu hvis lærerne udeblev? Hvad nu hvis alting blev helt sort? Jeg håber det aldrig sker, jeg har brug for det her. Oh oh, oh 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 oh. Oh oh, oh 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 oh. Hvis jeg var til VK-fest, så var hun kolde breezers, der sendte mig i ekstase. Hvis jeg var faret vild på kolde, var hun den der vilde bolle. Hun viser vej, min stifinder. Skål betyder alt for mig, lad det aldrig vende. Hun er mit et og alt, jeg vil ikke miste Viggo. Så hvad nu hvis skolen lukkede ned for godt? Og hvad nu hvis Helge sagde det var slut? Og Esben aldrig ville finansiere min fremtid? Hvad skulle jeg så gøre? Og hvad nu hvis alting blev for hårdt? Og hvad nu hvis lærerne udeblev? Hvad nu hvis alting blev helt sort? Jeg håber det aldrig sker, jeg har brug for det her. Det er mit liv, jeg nyder showet. Jeg ved, at det lyder fjollet, men har en navn, jeg skal nå, for min tid er gået. Det er et navn, jeg kan vide, der betyder noget. Hey Helge, i det fjerne, vis mig vejen, jeg følger den gerne. Vi gjorde det, vi er her. Så jeg selv gjort stærkere. Jo, lad mig kæmpe lidt, elskeligt. Jeg har jo kun for et øjeblik. For regeringen vasker det helt væk ved at skrive for mig og min, og jeg prøver på at skrive for dig og din, for der er ingen der fortjener at leve alene. Så hvad nu hvis skolen lukkede ned for godt? Og hvad nu hvis Helge sagde det var slut? Og Esben aldrig ville finansiere min fremtid? Hvad skulle jeg så gøre? Og hvad nu hvis alting blev for hårdt? Og hvad nu hvis lærerne udeblev? Hvad nu hvis alting blev helt sort? Jeg håber det aldrig sker, jeg har brug for det her. Oh oh, oh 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 oh. Oh oh, oh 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 oh. Oh oh, oh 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 oh. Whoa, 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 whoa.